Hej venner, og velkommen til den her video. Jeg sidder lige nu og skal til at gøre mig klar, som I nok godt kan se. Jeg har ikke noget makeup på endnu, og klokken er 8:54. Jeg har sovet lidt længe i dag. Det er den 27. december. Jeg ved ikke, om det bare er mig, men jeg havde sindssygt svært ved at komme op af min seng i dag. Så nu har jeg sovet lidt længe, og så er jeg altså bare over på kontoret lidt senere, end jeg plejer. Jeg skal til at bruge den her i min foundation for første gang. Det har jeg ikke prøvet før. Det er sådan en illuminator fra Fenty Beauty, som jeg så, at man kunne blande i sin foundation, så det vil jeg lige prøve. Nej, det her, det er jeg spændt på. Jeg har jo aldrig prøvet den der, hvad hedder den overhovedet? Den der glow-ting fra Charlotte Tilbury, jeg kan ikke huske den. Det kan være, det her, det sådan minder lidt om. Det er hyggeligt. Jeg plejer heller ikke rigtigt at lægge makeup, når jeg vlogger på YouTube, men det synes jeg var lidt hyggeligt i dag. Og grunden til, at jeg også bare har mega meget lyst til at vlogge, er også, at jeg altså har fået en julegave, som gør det meget nemmere for mig. Jeg har nemlig fået en tripod til mit kamera. Jeg kan lige sætte en video ind af den her. Det gør det bare så meget nemmere for mig, fordi før der har jeg været vant til bare at stille mit kamera alle mulige fucked up steder. Og nu kan jeg altså bare bruge det her stativ. Det er så meget nemmere. Så jeg er ret sikker på, at der kommer en del flere vlogs fra nu af. Det her gør det i hvert fald meget nemmere for mig. Ej, jeg tror, den dækker ret pænt, den her. Er det bare mig? Ej, ser det ikke vildt flot ud, eller? Jeg synes altid, det er sådan svært at vurdere. Ej, okay, det tror jeg godt, jeg kan lide. Mit hår, det ser sådan lidt sjovt ud lige nu, fordi jeg ikke har taget olie i. Jeg har sådan noget krølle noget i mit hår, så det ser sådan helt stift ud, når det er tørret. Nå, jeg skal jo som sagt på arbejde i dag. Jeg har ferie i en hel uge, sygt dejligt. Men nu skal jeg altså tilbage på arbejde i dag, og det glæder mig faktisk ret meget til. Jeg har glædet dig i en uge, som sagt, og så har jeg også været syg, og sådan, jeg trænger bare til, at der skal ske lidt. Så har jeg fået verdens største bums, og jeg ikke sikkert ikke se den så godt. Ej, det tror jeg faktisk godt, ikke. Jeg føler altid, at man kan se min bums meget kæmpe. Og så har jeg også fået en masse julegaver, som jeg tænker, at jeg vil vise jer i vloggen i dag. Så har jeg også en lille idé om, at jeg tager ind til byen, fordi jeg nemlig skal have byttet to af mine julegaver ind i magasin. Og så håber jeg lidt, at jeg kan finde et eller andet sådan noget indretningshalløje til min lejlighed. Der er nogle ting, jeg godt sådan kunne tænke mig at lave om, og nu har jeg også lige fået sådan en ny lampe i julegave, som er så flot. Så jeg kunne godt tænke mig lige at få købt lidt sådan interiør til min lejlighed. Jeg føler seriøst bare, at jeg har fundet den perfekte make-up-rutine, siden at jeg købte alle de der produkter i Sephora. Det har I måske set på min TikTok. Så er min make-up bare begyndt at være pæn hver dag, og det er bare skønt. Jeg synes også, at den her sådan seneste uge har været sådan lidt svær, fordi at jeg jo har været syg, og så har jeg ikke rigtig... Altså, jeg er aldrig syg normalt, men jeg har virkelig været syg i sidste uge, og det gjorde sådan lidt, at jeg ikke rigtig har uploadet på TikTok. Jeg har filmet en video til YouTube, og fordi jeg var syg, så har jeg ikke været særlig aktiv på nogen af mine sociale medier, og det synes jeg bare er mega svært. Og sådan, jeg bliver lidt sur på mig selv over, at jeg kan blive sådan presset over det, men jeg vil bare så gerne lave indhold, og jeg vil så gerne sådan følge med og være aktiv, og det har bare været sygt svært, når jeg har ligget syg. Så er jeg bare typen, der bliver mega skuffet over mig selv. Men nu er jeg til gengæld også bare så klar til det nye år, bare sådan til en frisk start og 2024. Jeg ved godt, at det er et nyt år, det ikke ændrer på noget som helst, men det motiverer bare mig sindssygt meget til at blive en bedre version af mig selv. Jeg ved godt, det lyder sådan lidt åndssvagt. Det synes jeg egentlig ikke, det gør, men det er ikke fordi, at det er sådan noget new year, new me, men jeg bliver bare så motiveret til at gøre noget godt for mig selv og blive en bedre version af mig selv og ja, forsøge at ligesom opnå mine mål, og det glæder jeg mig bare sygt meget til. Og så er der også bare nogle ting, som jeg vildt gerne vil opnå i 2024. Jeg er sådan en typen, der sætter nogle små mål for mig selv. Ikke nogen, der er urealistiske at opnå overhovedet. Jeg sætter altså nogle mål, som jeg sådan regner med at kunne opnå, fordi at så bliver jeg ikke skuffet over mig selv. Sidste år, der satte jeg et mål om, at jeg gerne vil opnå 20.000 følgere på TikTok i 2023. Og jeg har altså opnået til videre 25.800, og det er jeg så glad for. Jeg havde slet ikke regnet med det overhovedet. Jeg havde håbet, at jeg kunne ramme de der 20.000, og nu er jeg bare så glad for, at jeg er kommet over det. Også det er jeg mega stolt af, og jeg synes egentlig ikke, at det der følger antal betyder sindssygt meget, men det er jo klart, det motiverer en helt vildt, så det er jeg mega glad for. Så har jeg jo startet på YouTube i 2023, det havde jeg aldrig regnet med. Det er noget, jeg altid godt har kunne tænke mig, og så gjorde jeg det bare. Altså, det havde jeg slet ikke troet, at jeg ville. I ved det nok ikke, men det er faktisk sådan lidt min kærestes skyld, at jeg er startet på YouTube. Hvilket jeg synes er så nice, fordi jeg havde ikke lige regnet med, at jeg ville finde en person, som ville støtte mig så meget i noget, der er sådan lidt anderledes. Men Tobias er seriøst bare det mest støttende menneske nogensinde. Og noget af det allerførste, jeg sagde til ham, var, at jeg havde gået og overvejet at købe et kamera. Jeg sagde det jo allerede til Tobias, da jeg sådan havde snakket med ham i et par dage, og han støttede mig bare fuldt ud i det, og var sådan, det skal du gøre i dag. Og så gjorde jeg det, og så vloggede jeg faktisk
Den allerførste vlog, der ligger på min profil, det er faktisk fra den dag, mig og min kæreste havde vores første date. Det er også derfor, jeg siger i vloggen, at jeg nok ikke kom til at filme min aften. Det er altså fordi, at jeg skulle på date med min kæreste. Han vidste også godt, at jeg vloggede den dag, men jeg lagde altså lige vloggen til side, da jeg skulle møde ham på første gang. Det synes jeg var sådan mest passende, også fordi det var sygt nyt for mig, så det var sådan lidt nøjeren. Men det var altså min kæreste, der fik mig til at starte på YouTube. Det er også ham, der bare bliver ved med at sige til mig, at jeg skal blive ved. Og sådan, jeg elsker det så meget, så det er ikke noget, jeg kommer til at stoppe med overhovedet. Der er faktisk bare sket mange ting i 2023, synes jeg. Nu startede jeg jo mit år ud nede i Sønderborg, det kan jeg slet ikke forstå. Altså sådan, det ligger så langt væk fra, hvor jeg er nu, så det synes jeg er lidt vildt at tænke på. Men jeg startede jo året ud nede i Sønderborg med min ekskæreste, og ja, havde det egentlig ikke særligt godt. Jeg vidste godt, at jeg skulle væk derfra. Jeg vidste godt, at det ikke var mig længere. Jeg og min ekskæreste voksede bare totalt meget fra hinanden. Jeg tror bare, at jeg kom til et sted i mit liv, hvor jeg følte, at jeg skulle noget mere, og jeg skulle prioritere mig selv. Og det gjorde jeg heldigvis. Jeg flyttede jo til Aarhus alene. Jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle have en kæreste, men så mødte jeg altså bare Tobias, min kæreste, som gjorde det lidt umuligt for mig at ikke have en kæreste. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har mødt et menneske, som minder så meget om mig selv, og det var bare så rigtigt. Jeg føler bare, at jeg sidder og ævler om ting, I godt ved i forvejen. Men det er jo ikke sikkert, at I alle sammen ved det. Det er jo ikke sikkert, at I har fulgt med nogen andre steder. Jeg tænker faktisk lige, at jeg vil lægge min makeup færdig, og så vender jeg tilbage, for jeg tror, jeg har filmet lidt for meget nu. Nu har jeg lige filmet en video til TikTok med, hvordan jeg laver mine øjenvipper, så hvis I er en af dem, der også gerne vil se det, så hop lige derind og kig. Jeg har fået så mange spørgsmål på det seneste, og det kan jeg ikke godt forstå, fordi de ser så lange ud. Men jeg har altså bare altid brugt den samme mascara, så det har jeg lige lavet en video med. Ej, og mit skab, det roder altså lidt meget. Jeg prøvede sådan at gøre lidt, rode lidt op i går, men det er som om, at det ikke gik så godt. Hvad skal jeg på? Det her, det er seriøst en kamp hver morgen. Når jeg ikke ved, hvad jeg skal på, så ender jeg altid med de her brune bukser. Jeg måske have valgt noget andet i dag, men det blev ikke lige. Og så har jeg lagt rigtig mine ting her lige opdaget. Det plejer jeg altid at gøre, når jeg vågner. Jeg har heller ikke taget setting spray på endnu, fordi jeg føler oprigtigt, at den her, den er så dårlig. Altså, jeg ved ikke, om det er bare mig, der ikke kan finde ud af at bruge den, men jeg føler virkelig, den er dårlig. Jeg føler, at den gør, at min makeup creaser helt vildt. Jeg skal bare købe den ny. Jeg tænker altså lige, at jeg vil sætte jer til opladning, fordi I har åbenbart snart ikke mere strøm. Klokken den er 15:15, og jeg er altså lige kommet hjem fra arbejde. Og jeg tænkte simpelthen, at jeg lige vil vise jer, hvad jeg har fået i julegave. Det første, jeg lige får fat i hernede, det er sådan et flag fra Georg Jensen, som jeg fik af min lillesøster. Af min kærestes forældre har jeg fået en parfume fra Rituals. Og også af dem har jeg altså fået den her creme, som passer til i duften. Den er så lækker, den her duft. Så af min kærestes lillesøster har jeg fået det her duftlys, også fra Rituals. Og det dufter så godt, det her, og det er så pænt. Så har jeg altså fået et smykke fra mit arbejde. Det er altså den her vildt fine halskæde fra Camille Brink. Nu har jeg altså kun den her ene halskæde, som jeg går med, og den har jeg fået af min kæreste, så den vil jeg helst ikke skifte ud med noget. Så jeg tænker, at jeg finder et andet smykke inde i magasin i stedet for den her. Men stadig en syg god gave. Jeg elsker Camille Brink. Så har jeg fået en mum-mum-kogebog af min fars familie. Også fra dem fik jeg altså de her sommerbødt chokolade nougat-mandler, som jeg allerede er gået lidt i gang med, som I måske kan se. Og også fra dem, der fik jeg altså den her kaffesirup, som er den, jeg bruger hver dag i min kaffe, så den kan jeg aldrig få nok af. Så fik jeg af min farmor den her blush fra Rare Beauty. Også af min farmor har jeg fået det her mega søde lille juletræ. Så har jeg fået et gavekort til Salling af min oldemor. Og faktisk også af min far fik jeg de her vildt fine klistermærker til at sætte bag på mit iPhone-cover. Og så har jeg fået nogle mega fine cover, som jeg har ønsket mig. Dem har jeg altså fået af min mormor og hendes mand og min onkel og hans børn. Det er de her vildt fine sådan keramik-kaffekopper. Jeg synes, de er så pæne. Og så matcher de altså til noget andet, som jeg også har fået. Jeg har nemlig fået to af de her pasta-tallerkener fra House Doctor. Jeg har ønsket mig de her længe, og jeg glæder mig virkelig meget til at tage dem i brug. Jeg tænker, at mig og min kæreste skal lave noget pasta i dem her i weekenden, så dem er jeg mega glad for. Og den sidste gave, som sådan er en ting, den kan jeg lige sætte et billede ind af her, det er altså sådan en svampelampe, som jeg har fået af min mor, og den er jeg seriøst så glad for. Jeg har ønsket mig den så længe, og den pynter virkelig fint inde i mit soveværelse. Den allersidste gave, jeg har fået, det er altså, at mig og min kæreste, vi har givet hinanden en tur ud at rejse. Vi ved ikke lige, hvor vi skal hen og hvornår, men jeg tænker, at det bliver sådan noget en uge et eller andet sted sydpå til foråret.
Jeg har jo fået nogle ting, som skal byttes, og så mangler jeg så meget en setting spray, som jeg tænker, at jeg bytter en af tingene til. Overvejer jeg så meget at købe moon boots. Jeg har fået et gavekort til Salling, så jeg tror måske, at jeg gør det. Jeg er simpelthen lige kommet hjem inden fra byen, og jeg fik altså byttet mine ting. Åbenbart så fordi de ting, jeg skulle have byttet og købt i magasin, så kunne jeg bare få hele beløbet tilbage. Og det gjorde det altså lidt sværere at finde ud af, hvad jeg lige skulle bruge de penge til. Så nu tænker jeg lige, at jeg sådan overvejer det. Jeg kunne vildt godt tænke mig et par moon boots. Og dem kan jeg altså nærmest købe for det beløb, som jeg fik tilbage for de ting, jeg havde fået. Så det skal jeg lige sådan overveje, hvilken størrelse jeg vil have og sådan noget. Og de havde altså ikke dem, jeg gerne vil have derinde i dag, så nu tænker jeg bare, at jeg venter. Jeg har lige været ude at handle. Og så har jeg altså lige købt nogle cookies, fordi jeg seriøst cravede et eller andet kage. Og så er jeg lige i gang med at varme noget brød i ovnen, fordi jeg vil lave sådan en mortadella mozzarella sandwich. Det er mega lækkert, synes jeg. Jeg har ikke mega meget appetit for tiden, så det er virkelig med at bare spise, når jeg kan. Jeg kan åbenbart ikke rigtig få noget ned, det er lidt irriterende, men jeg tror også, det sådan er på grund af den spiral der. Jeg glæder mig bare til, at jeg ikke har menstruation hele tiden, og at jeg kan spise normalt igen. Ej, det krummer helt vildt der. Nu vil jeg altså lige få spist den her, og så laver jeg noget aftensmad, og når jeg så har spist, så skal jeg altså i gang med at filme en kampagne, som forhåbentlig kan komme til godkendelse i dag. Jeg har lige taget min bolle ud af ovnen, så nu skal jeg lige have skåret noget mozzarella, og så kommer jeg altså bare det her i den. Jeg synes lige, hvor lækkert det her ser ud. Jeg vil bare lige spise det her, og så vil jeg altså få ordnet de ting, som jeg skal nå, inden dagen er omme. Og så tænker jeg, at jeg kører hjem til min kæreste. Nå, venner, så har jeg altså fået filmet min kampagne færdig. Hvis I ikke kan se det, så har jeg lige lavet min skincare-rutine, og jeg synes bare, at det er så dejligt at være færdig med sådan noget. Og jeg synes, ens hud er så lækker efter, at man har gjort det, så det er mega dejligt. Jeg har altså også lige været pakket min taske, fordi at jeg jo tager hjem til min kæreste. Det er sådan lidt halvspontant. Jeg havde i hvert fald ikke lige regnet med det, der jeg vågnede i morges. Men det er jo altid dejligt, at det kan lade sig gøre, at vi bare tager afsted sådan ud af ingenting. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slutte vloggen af her. Jeg er så glad for, at I har lyst til at se med, og egentlig bare mega glad for, at I tager så godt imod min video. Det betyder seriøst alt for mig, og jeg hygger mig så meget med at lave det, så jeg er virkelig glad for, at der er nogen, der har lyst til at se med. Hvis I har set med hele vejen hertil, og hvis I kunne lide at se den her video, så må I mega gerne gå ned i kommentaren og skrive skincare. Det vil gøre mig så glad. Og så ses vi altså bare i min næste video.